Life iluanaio pisu ullu li pigasuni nalluuttorsiornernit ullu pigiusaanerisut maanna takutissavut tamanalusiokkullu maanna ippasuunnuk pisimasut takutingitsorsimasagut takusilaarallartigit Dronning Margrethe qallunaatut oqaluviataa maanna tuernaaqqaassavarsi. Den der hører navnet Grønland må undre sig. Er det ikke landet længst mod nord, det arktiske land, næsten dækket af indlandsisens kilometertykke hvide kappe? Landet, hvor inuit færdes med hundeslæde og i kajak, mens isbjergene driver langs en barsk og øde kyst. Grønland, hvordan kan det kaldes sådan? Men når man kommer sejlende ind bag kystens golde skær, eller når flyet lægger an til landing i Narsarsuaq, forstår man navnet. Fjordene åbner sig med grønne bredder. De isskurede fjelle giver plads for blomstrende lier og fjeldkrat. Ingen, der kender det nordlige Skandinavien, kan undgå at føle sig hjemme. Dette er nordboernes Grønland. I disse dage festligholdes begivenheder fra den tid og det folk, som gav landet navn af Grønland. Nordboerne, vikingerne, der i Europa gjorde sig kendt som vilde og barske krigere, hårdføre folk, men som også havde forstand på handel og jordbrug, frihedselskende søfarere. Når de følte, at autoriteterne klemte dem for hårdt om vingerne, lagde de ud og fandt sig nyt land. En sådan mand var Erik den Røde. Han fandt frem til denne fjord, slog sig ned med sin familie og kaldte stedet Brattahlid. Og inden længe opstod der i hele Sydvestgrønland et blomstrende nordbosamfund. Men udlængslen stansede ikke her. Erik havde en søn, Leif Eriksson den Lykkelige. Han lagde ud for at finde det land på den anden side, som enkelte havde skimtet, men ingen besøgt. Og han fandt land og kaldte det Helluland, Markland og Vinland. Det er, hvis vi skal tro sagaen, netop 1000 år siden. Og det er den bedrift, vi fejrer i disse dage. For det land, Leif den Lykkelige fandt, og som nordboerne blev fortrolige med, skal de aldrig for alvor satte sig fast der, blev opdaget knap 500 år senere af en anden europæer. Det var et helt kontinent. Det kom til at hedde Amerika. Der lå nordboernes bygder øde, og det nyopdagede land med fremmede riger og folkefærd, som blev erobret og indtegnede sig i europæernes bevidsthed, var nyt og ukendt. Der skulle gå endnu adskillige 100 år, før man igen blev opmærksom på Leif den Lykkelige og hans bedrift. Så gav den til gengæld nyt liv til eventyrlysten og forskningen, og til den nordiske selvfølelse. Den færd, næsten 3000 km over ukendt vand, som Leif den Lykkelige og hans fæller gjorde i åbne fartøjer, ansporer nu igen vågelystne eventyrere til at gøre kunsten efter og prøve kræfter med naturen. Det er betagende at se de smukke kopier af vikingetidens fartøjer, som ligger ud på det store hav. Godt er det sådan togt i år er med til at markere, hvad Leif og hans folk udførte. Leif den Lykkelige var ikke blot en uforfærdet viking, der fortsatte, hvor hans far slap. Han bragte også noget nyt med sig til sin fars gård. For Leif var blevet kristen, og med ham og hans præst kom kristendommen til Grønland. Det mindes vi også under disse dages festligheder. Nordbosamfundene i Grønland blev kristne samfund, og de var det under hårde vilkår, indtil de forsvandt ud af historien. Men da kristendommen langt senere kom til Grønlands oprindelige befolkning, slog den så dybe rødder, at det for dagens grønlandske samfund er væsentligt at fejre de første kristne i landet, skønt de blev borte for så længe siden og var af anden rod. Da hans egede i 1721 bragte kristendommen til Grønland, var det ham en hjertesag
at troen skulle kunne forkyndes på modersmålet. Og meget snart begyndte man at oversætte dele af Bibelen til grønlandsk. Således blev grønlandsk fra den tidligste tid det grønlandske folks kirkesprog. Men et levende sprog forandrer sig til stadighed, både i tale og på skrift. Det er derfor et længe næret ønske, som på tirsdag går i opfyldelse, når en ny samlet bibeloversættelse overdrages til de grønlandske menigheder. At det kan finde sted netop i tusindåret for kristendommens komme til Grønland, giver disse festdage et langt dybere perspektiv. Lige siden Christian den 10. Grønlandsrejse i 1921 har min familie følt sig draget af Grønland. Derfor er det mig en særlig glæde, at også den unge generation nu knytter tætte bånd til landet og folket. Det blev tydeligt for 3 år siden, da jeg selv måtte sende afbud til det meste af det omfattende besøg mellem prins Joachim og prinsesse Alexandra ved prinsens side kom rundt på hele Grønlands vestkyst og overalt fik så hjertelig en modtagelse. I år har kronprinsen med sin deltagelse i ekspedition Sirius 2000 gjort det nordligste Grønland, de beboede såvel som de øde egne, nærværende for os alle i Danmark, på en ganske særlig måde. Ham selv har rejsen givet en oplevelse for livet. Den modtagelse, han fik hos thuleboerne, både før og efter slæderejsen, har han selv fortalt om som en af rejsens største oplevelser. Det vil knytte ham til Grønland, til hele Grønland, på en enestående måde, og han har bedt mig hilse varmt til alle heroppe. Også min mor, dronning Ingrid, følger til stadighed med i alt, hvad der rører sig i Grønland, og jeg har hendes hjertelige hilsner med, og hendes ønsker om alt godt for det grønlandske samfund. For prinsen og mig er det en stor glæde at der at være heroppe. Den modtagelse, vi har fået i disse dage, har varmet os, og vi glæder os over at deltage i alle festlighederne, og over igen at få et førstehåndsindtryk af det grønlandske samfund. Det er nu mere end 20 år siden hjemmestyret blev indført, og ingen kan være i tvivl om, hvilken betydning det har haft. Medindflydelsen på og medansvaret for fastlæggelsen af rammerne for det liv, der leves i Grønland, har skabt et helt andet engagement i det grønlandske samfunds ve og vel. Der har været mange vanskeligheder undervejs, men det er gået, som man håbede. Hjemmestyret har frigjort nye kræfter, og Grønland har gennemgået en stærk udvikling i de forløbne år. I en brydningstid, hvor ny tids krav skulle tilgodeses, har der også været kræfter til at holde fast ved grønlandsk levevis og tankegang, og til at finde en holdbar balance. Overalt er man levende optaget af at værne om det grønlandske samfunds egenart. Der har været og er stadig menneskelige omkostninger. Men den identitetskrise, som der en overgang talte så meget om, er i dag et tilbagelagt stadium. Hjemmestyret og de resultater, der er opnået, har skabt en helt ny selvbevidsthed. Det grønlandske samfund vedkender sig med stolthed sine rødder, hvem man er og hvad man står for. Disse dages festligheder er ikke blot et udslag af den ubetvingelige grønlandske livsglæde. De vil også vise hele verden, at Grønland er menneskenes land. Må Gud velsigne Grønland og det grønlandske folk. Tarkkanottorsuok dronning Margrethe, dame og kollegaer. Men når der kan søges i lytte, så er det Jonsen Mosfeldt og radioæssar. Siger du om, at du dronning i midt, du slår i arslu et krak, hvis jeg tænker slår over i midt, i mig og rapport. Det er rigtig tydeligt, at det er så godt, men jeg når så, hvad er det, du har i præsset i mig? Og så er det som Kristus Jesus, der kommer ned og det er så godt, at vi så der mener, der er til nul. Vi siger, at jeg er rapport, nu er det så midt, at jeg er på hjemme sundhånden i midt.
Сүнэ тамамми сивеқарпоқ. Билабатаани бису тамамми писақарсимаппут. Таамату систэммиттоққами оқалууссиссумми алласимасоқарпоқ. Инуунissamут сивеқарпоқ, тоқунissamут сивеқарпоқ. Асанниннissamут сивеқарпоқ. Асиссуинissamут илаалвилангуллуу сивеқарпут. Уллумиккуллу наллиутторсоорниссам калааллаллу нивақасигииттут тристумиуссутсими инуунеқарсиманеқаннут. Nuan naus ini sal pipisau. Ini sih dengan usi. Kristus itu dengan tamaran naus kapus dengan usi. Kalau pingwa, siu hil tipu kalau pia mikir wa kalau ni dalam daya sekap tu lima. Ada lima ni pok. Saya rumah mis an nausok. Dan kusum sana kusum aku. Kasurat siapa sih? Kasih ini misumi finir wesen juga sama dari rasul wesen yang waktu kasih makah. Abu Mani menit sini. Inu sih rasuah mesti keluar dulu ni dan naik waktu tes inu suri. Tukar ni seminit, pipis sakit dah. Kecok sari seminit tu, abu pipis sakit dah tu ni. Ia suri semut pipis sakit pok senak kini semut tu abu pipis sakit dah tu ni. Kian ni seminit pipis sakit dah. Islam ni seminit tu abu. Nimar ni seminit pipis sakit dah. Kesin ni seminit dah mac pipis sakit dah tu ni, dah mac sistem itu kami atas semua put. Ami sistem ini dah mih atas semua suka pok, aku sini beda pelbagai ni. Imbau kasih terimik, kuna ada sepuluh senyiras rezeki, ada temut, nara kemut, kusu ada ukiut cuci cintu imbat, ukiut tu cuci cintu usop ada cintu imbat. Nara cuci ni apa? Aku sebut sama Mick, buat cerita tuan Lasmi sebut, mana Lasmi sebut tuan Lasmi, kau jip suriyan tuan Lasmi, kau tu sendiri Mick, kau sendiri macam ni tuan Lasmi kata, ilah kita ini, ilah kita ini, esok kau tak masuk sebut aku sama Lasmi sebut, temat nunat sini, kau tu awak saya ni, orang pisim sebut, kau ni anak tu tuan Lasmi sebut, macam Lasmi sebut, ikingusin Lasmi pilih usok, awak ni ni. Dan makim istilah ni noy miswiar ni miswari milyoni, ambilan siun dia fordan ni muslim, kahre temi itu, uisai milyu jatuh cintit, ada cuma orang perkasa saja lewo misi sah tuan nasoh. Kewain nut siuhit di bukarupia dan nelayan misi sah itu, ada di mana pusat rumah mana nasoh, ikingu cintin no pakai suan misa suri sah. Kuus bukaisi ni terulaya, mesti seni kerajaan nunat ilahi Kristus itu kifani sekarang dah tahu am ilamet. Esokan susah nuni terbingat sangat dengan kepok, mana kasih kita sahput, teman dah bisu saya finik, kalau itu nesetakan nasok, temat esing itu nak bisu saya fikat, mana bifisang opok, temat dah siap kasih tu siusat tu timit cinut, ilahut tercinut, rifit cinut. Tinggal si temut, umur suwir itu. Tinggal tak suami kuselak itu. Ibu fikir sih cincin, agus saya tak ada. Mana bi ukai sih cincin itu, air ukai sih usuk papu desi matok. Mana ukai sih agus saya sok pinai terfi ukai sih cincin itu, ukai sih usuk papu. Dan makin sekali dah biar biar tinggal sih urus mahu timur itu. Dan Amerika benar benar disitu nusantara cincin nusantara tuan dapat. Imanun dia mesti mereka dapat. Ina yang tuan dengan sah, kerana siunan semrasu akan sanggup yang tuan fikir untuk berkata fikir, kerana siunan itu dan makin mustu, ada kerana tuan su tuan ini kungi komputer sudah kerana su di prinsip berkata nafas, kungi komputer itu kerana si tuan dia kungi cinta kerana tuan mikir awak orang cinta untuk khusus siwan apa pun, istana ini presiden siunan itu kau su punya, isi. Lekatan yang esok nuan nausi itu di mana nangi esok sudah kasihin tapi mikosat pisau, amel nuletta seni lagi esok sudah kasihin nanti yang itu pisau. Soalnya miamu ramen yang nut, nuriannya suka usuk punya, nuletta mas lekon dan kengani esok sudah kasihin tapi pizza esok nuan nausi itu, nuan yang awal nafsan yang kau tamu esok, ada kasihin tapi nuletta ni esok ni. Metu cingin naput kerana siunan pingau satu sok, u kerana siunan rasam esengoya topiuk sumi, kanu imikut
Сәрпейіндеңді саппы сүтсі көт, әмәсі көт, ерешімен яқсаң аппыл. Нәккеді әсі көт, қақпыс әтсін өт, дәмін ұқауыз ұппыңа. Мәлі пиқатсы кесіндәң әтсі көт, нөәрін ауыцығы әтсі көт. Ерешім пиқатсы көт өсі, еніғай аттонды жаттап баппыт. Еніғай аттонды сүтсі көт, әмәсі көт, икен ғоммейді, икен ғоммұт. Сионна суатсигинни самик бисаяатсисо исситту неведангисаппут пингоцта эккарсаасигалу аннартугалул пиннегаа ааммалинуттут гулчоик панигаарсоорник куллу напаниарнисса аннартуумик пигиннаалеқарнисса мик бисаяатсисо аларсааккут нукиттуусаяарпоо таманнал чиухилти поқалуккунги оқалуппингуа минитту ниуппаа тааминалунааяагами аталимаани поқ саалумууми таннарусо Tämä on minun syöttöäsi. Otsi kuin aften älisään. Nasa Suomi pisimäsut, unnukut pisimäsut. Tässä on ielikumut ingatlaisäyt. Siutlammik itsillimut ingatsin nalta. Ätä ieliku nuivahput. Inuppasuit qasiarsummiit narsarsuormiillu itillimut ingerlaarsimapput pisuinnartillu igalikuliartik aammal biilinit ingerlanneqartik igalikumut peqqarnitsinni tussiarpaluuttut eqqumiginartut tusaalerpagut tassa katuullit tussiartut katuullim ilagiit siullerpaajultik nunatsinni kristumiuni tikiuttuupput maanna taakku tussiarnaa tusaalaassarpu Joy Hilde, Christian Musutimic, Ercosisok, Sorunemic, Catulusimor. Tabatimic, Amma, Catul, Ping Arts in the Rapput. Attachment is he and Nunat is seeing it suit. Artlet, Catul in Idatut, Idagaratut, Idastarapput. Esasuci Nalu, Rauta, Catul, Piscopia than Makimi, Tessa, Cesla, Coson, Idaho. Ammalu Kristina Odenberg, Lunni biskopia, Ergama Saabutlu, Lunni Minga Nits, biskop Siulsak, nu er tinut Allartin Rasimasok, des 1200 jokut, nær du der den rande, des sænger nit Allartuni, nu er tinut biskopin, hvor er dog simme mat. Der er jo mand amma, der er jo sin nævka, kadalit, badasit i deres ud, domprost Emma Balslev, badasit, David Gideonsen, Parasi Jens Christian Kleist, Proust Jacobine Kyde, Parasi Paul Marx, Gisele Amma Parasi Peter Smith. Der var du gjort nå, når retigende rapport, Amma du, at det ikke så søgte rettene. At det ikke så søgte, når I lægger et sort, I er det kommet ud, at det er sort,
ajoaluartum taakku immiunneri iluatsingimata maan tikeraartik erinarsortut sornalaasavut taakkulut tassaput aavaat tan markimingaanersut katungiya Tingui, tingui, apa tingui, oh.